Hjertelig velkommen til Hotel Love. Vi har lavet lidt romantisk til vores to venner Martin og Lynge, for de kommer hjem fra en bytur i aften på en søndag og er fulde, så kom med indenfor og se hvad vi har lavet. Her der har vi en af vores bedste suiter her på Hotel Love, og vi kan se her, at vi har lavet en lille velkomst til dem. Der står velkommen til Hotel Love til Martin og Lynge. Kom nærmere på at se her. Det vi kan byde på her på hotellet, det er en flaske lækker rødvin, champagneglas, vaseline, kondom, chokolade og lidt romantik. Udover det er der også altid friske nye håndklæder til vores kunder. Og vi har altid en speciel velkomst til dem i form af et brev, som selvfølgelig er skrevet personligt lige for hjertet. Og I kan prøve at se, hvor flot det ser ud. Og nu vil jeg læse det op for jer. Hotel Love. Til Lynge og Martin må I nyde jeres ophold på hotellet. Må jeres nat blive fantastisk og romantisk. Med venlig hilsen Kim og Ravn. PS. Kaffe vil blive serveret i morgen tidlig. Det var alt hvad vi havde at sige. Lad natten bringe. Det er at vi må håbe for de to elskede ægtepar.